Før sommerferien 2020 bad Aarhus Kunstmuseum skoler fra hele Danmark om at indsende tegninger og tekster, der illustrerede børnenes oplevelser af coronatiden. Aarhus regnede med at modtage omkring 400 kunststykker. De modtog over 1200. Denne film er et produkt af alle børnenes værker. Det hele startede den 13. marts, hvor Danmark lukkede ned. Alle var glade, i hvert fald også børn, for nu skulle vi ikke i skole. Jeg troede, det var en prank eller noget. Det var en drøm, der gik i opfyldelse. Det er sådan noget, man havde drømt om, da man var lille, for eksempel at skolen brændte ned eller noget. Jeg gik direkte ind på PS4 og snakkede med de andre om det. Og så har jeg bare hygget mig med min familie, spillet, cyklet og set YouTube. De første dage var det fedt, men så begyndte vi at få lektier for. Vi havde møde én gang om ugen og lektier for tre fag, så det var rimelig chill. Når vi var done, måtte vi spille hele dagen. Så fik vi pludselig lektier fra alle fag og møde hver dag kl. 9. Det var et mareridt. Den tid jeg burde være i skole, der lektier. Lektierne var røvsyge, og jeg troede, jeg skulle dø. Man har faktisk brugt sin iPad så meget, fordi der lå alle lektierne på, så man er så træt af sin iPad. Man tænker, det går, men corona er hård for mange mennesker, især for svenskere. Alt blev lukket, og man må ikke holde fester eller fødselsdage. Jeg har bremsespor, intet toiletpapir, lorte corona. Jeg elsker fodbold. Corona tager fodbold væk, så jeg keder mig. Jeg synes, corona har været lidt som en ferie, men en kedelig ferie. Jeg vil ikke sidde stille, jeg vil hellere ud og pille. Jeg vil gerne ud og lugte med min tud. Smut coronalort, gider ikke se på dig. Tykke corona. Corona dum. Folk køber toiletpapir, vask dine hænder. Vi vasker hænder hele tiden. Det er ikke sjovt at vaske hænder hele tiden. Eller bruge håndsprit, og så fik jeg ordentligt hænder. Kære corona, er du ikke sød at gå af helvede til? Nu er jeg blevet meget træt af dig, så please dø. Det er corona. Jeg har fået corona. Dengang jeg fik corona, var jeg hjemme sammen med min mor, far og søster. Jeg kunne ikke komme ud sammen med mine venner, fordi min mor fik corona. Hun smittede mig med det, så gik det ned ad bakke. Jeg havde 40 i feber, mit spyt var grønt, og jeg havde det mega dårligt. Når jeg var ret, skulle jeg lave lektier. Jeg var rigtig trist og ked af det. I coronatiden var jeg meget bange for min mormor, fordi hun har lungekræft. Jeg var bange for, om min mormor var okay, eller min morfar eller farmor. Det lyder voldsomt, når de fortæller om corona i fjernsynet. Det er som om, de kun fortæller om de dårlige ting. Hvornår kan jeg se mine venner? Kan jeg nu ikke ride? Hvad med mine bedsteforældre? Hvornår er det slut? Hvad hvis jeg får corona? Hvor lang tid var det her? Hvad sker der nu med skolen? Jeg var bange for, at min mormor ville få det og dø, eller min mor ville få det og dø, eller mine venner ville få det. Jeg føler mig alene og ensom. Hvad hvis der er corona i min mad? Jeg synes, det er mærkeligt ikke at være i skole. Jeg er forvirret over, hvad der skal ske. Jeg synes, det er meget uhyggeligt at tænke på. Hvad nu, hvis Danmark lukker mere ned? Hvad nu, hvis mormor dør af corona? Hvad nu, hvis mine venner dør? Hvad nu, hvis jeg bliver alvorligt syg af corona? Hvad hvis jeg kommer til at smitte nogle andre, som dør? Den 18. maj skulle vi i skole. Jeg holder afstand. Ikke blive bange, jeg vasker mine hænder. Jeg har selv astma, så jeg er også i farezonen for covid-19. Men jeg er faktisk ikke bange for at få covid-19, fordi jeg holder de forårsregler, der er blevet sat af Sundhedsstyrelsen. Bange tanker og hamstring er til ingen nytte. Tag en slapper og vær tapper. Man begyndte at få bedre hygiejne, fordi man vasker sine hænder endnu mere og endnu bedre. Jeg var den eneste i klassen, der ikke havde forældre hjemme, fordi de begge er læger. Jeg synes, de er virkelig seje, fordi de redder liv hver dag. Det er sejt, at sygeplejersker og skolelærer tør gå på arbejde. Så synes jeg også, jeg er sej, fordi jeg tør gå i skole. Jeg er glad for, at vi nu er tilbage i skolen igen. Vi mødte hinanden på ny, da vi mødtes igen. Under kampen mod covid-19, vi lærte vores nærmeste at kende. Respekt til vores folketing og vores sygeplejersker og læger. Vi kæmper for, at verden bliver et normalt sted igen. Fuck corona. Vi skal videre. Vi takker corona nu. Farvel og takker.